Og vi glæder os simpelthen bare til at komme ud nu og overraske en fantastisk ildsjæl, der lige om lidt bliver overrasket. Hun står herover og kigger, og nej, det gør hun ikke engang. Hun er i fuld gang med gymnastik, og der er musik, og hun hopper bare rundt. Det er fedt at se. Hej Pia. Hej. Må vi forsvinde lidt? Ja, jeg sidder lige musik en gang. Skal vi ikke gøre det? Vi kommer og forsvinde dig lidt, og det gør vi fordi vi er ved at lave noget fed træning her. Jeg hedder Claus. Jeg er formand for DGI i Sønderland. Jeg har taget Jytte med og Mona med, der er min bestyrelseskollega. Ja. Og vi har fået lov til at komme ud og overraske nogle seje frivillige. Og du er den seje frivillige nede ved os. Vi vil overraske. Nej, og det vil vi gøre, fordi vi har lavet en pris, der hedder Supergejst Spreder 2021. Og det er en supergejst spreder, en der bare er ildsjæl, der sørger for i covid-19 og alt muligt andet, og sørger for at holde gang i det hele. Holde gang i alle de aktive nu her, men også gøre det virtuelt. Gøre det ved gode idéer, gode tanker, et godt hjerte. Og med de 8 indstillinger, vi har fået på dig, ud af 46, så er der ingen tvivl om, med alle de eksempler, vi har, så er du den helt rette til at modtage denne pris. Tak. Så nu får du i hvert fald indtil videre en fantastisk pokal. Tak. Ej, hvor jeg også. Og med den følger altså også en mulighed for at få shoppet lidt op i Intersport til dig selv. Nej. For at ligesom få givet op. Ja. Så Jamen, altså, tak. Den får du der. Og for at sikre, at det også er lidt festivt til, så er der en buket blomster fra Mona. Jamen, det går også. Ej, men altså, tak skal I have. Og tillykke. Et kæmpe, kæmpe stort tillykke. Og der er skidt en kæmpe hånd. Åh, jeg bliver helt rørt frem, for det er jo. Ej, men tak. Og imens du så sover lige og tænker lidt, så det her, det er copy-paste af forskellige indstillinger, der er kommet på dig. Og du får den med her, så du kan sidde og lige reflektere over den i aften, for der er jo noget at tænke over. Ja. Men det er super mange fede ting, der egentlig, synes jeg, kendetegner en fantastisk ildsjæl under en nedlukning, hvor folk bare har været tvunget til at være derhjemme, hvor du kom med opmuntrende ord på i jeres messengergrupper, med små tændstikmænd og alt muligt andet, hvad der har været. Men ting, hvor jeg siger, hold da op, det her det er bare en person, som bare vil fællesskabet. Og er der noget, vi har savnet alle sammen, og det jeg også kan se i dyrke nu, så er det fællesskabet. Og det er da bare dejligt at have en som dig, der i den grad fremmer det. Så tusind tak for det. Jamen, ja, tak. I er nogle lagbander. Godt. Så. Come on, yeah.